Så står vi i DBU ude i Brøndby, og hvorfor står jeg og flagrer med sådan en lille lap kunstgræs? Jo, det gør jeg, fordi den her, den er ikke sjov i sig selv, men i en helhed, som en del af noget større for nu at blive DBU-sprog, så bliver den rigtig sjov. Det kan den blive i et af de her multibaneanlæg, som man kan søge tilskud til, støtte til hos Nordea-fonden. 5 millioner gode danske kroner ligger i fonden, klar til at blive delt ud i denne sidste omgang, sidste etape af de her uddelinger, der har været gennem en årrække. Så det er altså nu, hvis du skal skrive en god ansøgning. Det er nu, hvis det ikke bare skal blive ved den lille kunstgræslap. Det er nu, vi skal op og møde en mand, der kan hjælpe dig med at skrive den perfekte ansøgning. Se, det her, det er den rigtige mand at komme direkte ind i hjertet på, fordi det er Christian Bordinggaard. Han arbejder til daglig som fundraiser i DBU, og så er han samtidig ansvarlig i styregruppen omkring det her multibane-projekt. Og Christian Bordinggaard, altså, jeg sidder og tænker på, inden vi går i sådan en masse teknikaliteter omkring det her vanvittigt spændende og inspirerende projekt, som du er en væsentlig del af. Hvad er det så, man får hjem til sin klub, hjem til sin fodboldklub, hvis man lander sådan en multibane her? I bund og grund får man en multibane, et anlæg, der kan bruges til mange forskellige ting, men set i et lidt bredere perspektiv, så er det egentlig et socialt opholdsmiljø for rigtig mange brugergrupper i lokalområdet. Så det er ikke bare til idræt, men det er også til en masse socialt samvær. Og det var da faktisk ikke engang for sjovt, det der med at skulle gå i hjertet på dig, for der er jo faktisk nogle faktorer, som ligger ud over det her med, at man bare i anførselstegn skal udvikle nogle dygtige fodboldspillere. Ja, lige præcis. Det er, hvis det var bare en multibane, så kunne vi kalde det en mini-fodboldbane, hvis det var DBU. Men kan være, at vi har gået i samarbejde med Nordea-fonden, så er det jo mange andre faktorer, der spiller ind, når vi skal finde ud af, hvilke klubber, der skal have gavn af de næste 5 millioner kroner, vi uddeler. Men hvad er det fysisk, det her anlæg kan bestå af? For igen, det er jo ikke bare en fodboldbane med 2 mål i. Nej, lige præcis. Og det med, at en multibane skal også tages meget bogstaveligt, det skal være multifunktionelt. Så rammerne skal være en vis dimension, men derudover, udover man kan spille fodbold, kan man jo også spille basketball, volleyball, en masse andre idrætsting. Men hvis vi tænker det lidt større op, så kan det jo også være i forbindelse med, at der er en lokal løbeklub, der kan få glæde af det. Den lokale ældreforening, hvis der er nogen der gerne vil spille petanque. Dagplejemøderne kan komme derned, hvis man laver det i forbindelse med en legeplads. Så der er masser af anvendelsesmuligheder på sådan en bane. Og der er jo mange anlæg, der allerede er i gang derude rundt om i landet. Kan du komme på sådan et eller andet kongeeksempel, kan vi sige, som siger, det her det er virkelig et eksempel til efterfølgelse? Der er heldigvis mange gode kongeeksempler på det her, men et af de allerbedste er oppe i Kolby Herrum, oppe i Nordjylland, hvor de fra starten tænkte alle de her forskellige borgergrupper ind. Ikke bare designede det som en firkantet multibane, men lavede det nærmest som et stjerneformet projekt, så man kunne gå fra det ene sted til det andet. Og der er det imponerende at se, hvordan dagplejemøderne, eller ældreborgerne, eller bare dem, der vil ned og hygge sig, sidde på nogle af de der opholdsarealer, der er det sjovt, høre noget musik. Så i bund og grund er det nærmest blevet et lille lokalt samfund, et forsamlingshus i samfundet, kunne man kalde det. Og hvis man får den slags tanker, tænker i så store helheder, så er man godt på vej, eller hvad? Ja, det er i hvert fald en del af det, men vi skal jo heller ikke underkende, at der er nogle steder, der er multibanen som en multibane, også det de kan magte lokalt at stable på benene, også rent økonomisk. Og den kan have mindst det samme gode formål som et stort forkromet anlæg. Hvis vi skal grave lidt ned i ideologien bag, hvad er så bevæggrunden fra Nordea-fonden til at kaste penge efter det her? Det nu, vi startede egentlig lidt med at give penge til multibaner, mindre multibaner for nogle år tilbage. For en del af fodboldfilosofien er jo mindre baner, jo færre spillere på banen, jo bedre fodboldspillere får du. Men efter vi kom i dialog med Nordea-fonden, kunne vi også godt se, at deres indgangsvinkel til det, hvor de støtter gode liv, de vil jo rigtig gerne have endnu flere til at bevæge sig. Du behøver ikke at være foreningsaktiv, medlem af en forening, men sørge for at sikre nogle rammer, hvor alle får lyst til at folde sig ud og bevæge sig. Så der blev begrebet multibaner sådan mere defineret som, at det skal være multifunktionelt, og at vi skal tænke alternativt, så det ikke bare er fodboldspillerne, der bliver tilgodeset med sådan en fodboldbane. Men det er stadig med en fodboldklub som katalysator? Ja, det er vigtigt at understrege. Det er jo DBU og Nordea-fondens multibanepulje, men kvæg DBU er involveret, så skal det være en fodboldklub, der søger, og det er også fodboldklubben, der vil få midlerne. Men vi har snakket lidt om inden også, at der er jo forskellige, der er jo andre typer foreninger ude i samfundet, der ligesom har kroget sig sammen med fodboldklubber for i fællesskab at få det op at stå, men det er med fodboldklubben som afsender. Ja, og der er du også inde på et af nøglepunkterne i det her,
at når vi kigger i styregruppen på, hvem der skal have vores midler, hvem vi skal bevilge nogle midler til, jo bedre forankret det er i lokalsamfundet, jo større er mulighederne også for at få nogle midler. Og vi har eksempler på, at det er en grundejerforening, der ligesom har taget teten på den ansøgning, der skulle afleveres. Selvfølgelig endte det med at være fodboldklubben, og vi er også i dialog med fodboldklubben først for at høre, jamen er det i jeres interesse, hvis den ligger lidt tættere på grundejerforeningens areal end på fodboldklubbens. Så der kan vi få dem med ind over. Lokale borgerforeninger, især i det jyske, går også ind. Og når vi har dem med, så kan vi også godt se, at det ikke bare er fodboldklubben, hvad vi jo i DBU ellers synes er helt legitimt, at det er dem, der også får meget glæde af sådan en bane, men at det også er de andre grupper i lokalsamfundet. Og så er vi også sikre på, at banen vil blive endnu mere brugt, der vil blive passet godt på den, når vi kan se, at det er 360 grader rundt, at der er tænkt på, hvem skal bruge den og hvem skal passe på den. Og en ting er jo den gode idé om at få etableret det her, og de mange gode intentioner, men hvad er din erfaring med, hvordan er det så gået, når det ligesom er, at vi slået rødder i det areal og det samfund, der ligger i de her baner? Vi følger det, vi er jo heldigvis i løbende dialog med mange af vores fodboldklubber, og der er også et af vores spørgsmål en gang imellem, at vi ringer rundt til nogle af dem og siger, hvordan er den multibane? Nu har jeg haft den et års tid, har den levet op til det formål, som vi gerne vil have? Og der er det jo dejligt at høre, at de med det samme siger, at der er rigtig mange, der bruger den, og der er også nogle grupper, som de måske ikke havde regnet med i starten, at der har brugt banen, og det er sådan mere, det er naturligt for dem at gå ned forbi klubben, fordi der er en multibane med de muligheder, der er der. Hvor mange ansøgere som i rundetal, kan du prøve at illustrere det? Ja, det kan jeg godt. Vi var også meget spændt på, om der i det hele taget var en interesse for det derude, og i første omgang med Nordea-fonden fik vi 10 millioner kroner stillet til rådighed. Men allerede efter den første, og især efter den anden ansøgningsrunde, kunne vi se, at det dækkede ikke behovet for alle de der lokale idéer, der lige pludselig begynder at spire. For det kan vi jo også godt se i med Nordea-fonden og DBU's multibanepulje, at den gør en drøm meget mere realiserbar. At vi kan komme med op til 400.000 kroner, op til halvdelen af en multibanes pris. At så er du nået langt i forhold til, at der måske er lidt midler i klubben, måske lidt i kommunen, måske hos de øvrige afdelinger i foreningen, så bliver det meget mere realiserbart. Så vi kan se, at det har gjort en kæmpe forskel. Hvis vi skal sætte et tal på, så er det sådan cirka, at hver tredje klub, der søger, de får midler til en multibane. Og på den anden side kan vi sige, at for hver gang vi gør en klub glad, gør vi 2 kede af det. Men så heldigvis kan vi jo se, at fra ansøgningsrunde til ansøgningsrunde, at klubberne ikke bare søger en enkelt gang, men de arbejder videre med at realisere deres drøm. Og det er jo også for os et signal om, at jamen, de vil det her. Det er ikke bare nogen, der lige prøver en enkelt gang, dropper det, og så er de lidt ligeglade. Nej, fordi netop det der med at ville det har jeg noteret mig, det har I betonet både på skrift, på diverse internetsider, og det er jo også virkelig understreget i forbindelse med samtale omkring det her. Ja. Hvordan lodder I det her med, hvor inderligt klubberne ved det? Vi har lavet en ordning med, at de klubber, der får afslag, kan ringe til mig og få at vide, hvorfor pokker fik vi afslag. Hvad er det for nogle af de parametre, vi er blevet målt på, hvor vi falder igennem over for nogle af de andre ansøgere. Og efter den indledende dialog er der så nogen, der kommer tilbage efter nogle måneder, måske et halvt år, og siger, Christian, du påpeger det, du skal bare lige vide, nu har vi fået en god dialog med kommunen, byggetilladelsen er ved at være på plads, og vi har snakket med den lokale skole, pedellen vil også gå og holde lidt øje med banen. Skal der fjerne sne, eller ligger der noget affald på den, eller lignende. Så når vi siger, det er fint, de her, de tager de gode råd til sig, som vi kommer med fra DBU. Og det styrker vi også i den næste ansøgningsrunde, at vi kan se, at der er en udvikling hen imod den perfekte ansøgning. Så det er sådan en kvalitativ proces mere, end det bare er et nummer i rækken? Altså, I monitorerer det her? Ja, det gør vi virkelig, og vi synes heller ikke, vi kan være bekendt over for vores medlemmer, over for fodboldklubberne, at når de engagerer sig så kraftigt i det her, så har de også fortjent at få et ordentligt feedback på, hvis vi i første omgang ikke har været i stand til at imødekomme deres ansøgning. Der skal noget benarbejde til, der skal noget flid bag og nogle gode tanker bag. Hvad gør man helt konkret for at sende sin ansøgning ind, så den lander i hænderne på dig og resten af gruppen? I første omgang sætter man sig sammen nogle folk og siger, at det er det her, vi rigtig gerne vil. For det er afstemt med resten af klubben, og hvis det så derfra er, at klubben siger, ja, det går vi benhårdt efter, så er det at gå ind på vores hjemmeside og læse, hvad det er for nogle overordnede kriterier, vi stiller, for at man kan ansøge og for at man kan komme i betragtning. Og ellers så er det at lave en god plan, en procesplan og sige, jamen, hvad er vigtigt for os? Dels for at beskrive vores drøm, få nogen ud at give et tilbud på banen og få lavet noget økonomi, så man danner sig et indtryk af, hvor realistisk er det her rent faktisk. Og hvad skal der indgå i beskrivelsen af den drøm? Til denne her ansøgningsrunde, der har vi skåret det ned og sagt en side. Der du vil realisere din drøm eller motivere din ansøgning på en side. Okay. Vi har i tidligere oplevet nogen, der bare kunne skrive side op og side ned. Så afgrænsningskunst er også et element? Ja, det er det også, ikke? Fordi lidt ligesom hvis du skal søge et job, altså på en side skal du formå at sælge din drøm og den plan og den idé, sådan at vi i styregruppen siger,
det her det lyder rigtig, rigtig spændende. Og så derfra skal du selvfølgelig sørge for at gå bredt ud, spørge og markere, at lokalsamfundet, det er ikke bare fodboldklubben, for nogle af de andre foreninger til at lave en støtteerklæring, der kan komme med som et bilag, den lokale skole, få en udtalelse fra dem, eller også kommunen har måske også nogle brugergrupper, de samtidig leder lidt efter nogle faciliteter, de kan bruge. Altså kommunen er også interesseret i at måske visitere nogle borgere til lidt mere idræt eller lignende i nogle tider, hvor banen ellers ikke bliver brugt. Så det der med nogle støtteerklæringer, så vi kan se, at lokalsamfundet er interesseret i det her, det er meget vigtigt. Og en ting er selvfølgelig at få en vild idé og sende en ansøgning ind til jer, men er der ligesom nogle basiskrav for, hvad banen skal kunne, som I ikke viger fra? Ja, der vil vi jo gerne fra fodboldens side, idrættens side sige, at den skal være firkantet. Du skal kunne spille på den ene led og på den anden led. Der er nogle minimumskrav, der hedder 13 gange 21, men vi fornemmer også, at på ansøgningerne af banerne stille og roligt har vokset sig større. Og multibanen skal jo ikke kun defineres på det, der er inden for banderne. Det kan også sagtens være det, der er udenfor. Der kan være en beachvolleybane, der kan være en petanquebane, et løbeområde, crossfit, legepladser osv. Så man kan også se det som en del af noget større, at det ikke bare er det inden for firkanten, men det er også de rammer udenfor, de er tænkt ind på en smart måde. Det er også vigtigt. Så en del af noget større, det synes jeg har hørt før. Ja. Det passer endnu en gang perfekt til det, vi sidder og snakker om her. Ja. Det her med lokal forankring, hvad betyder det for jer? Fordi altså, der er jo ikke mange, der får gavn. Altså, nu snakker du om et kongeeksempel op fra det meget nordlige Jylland. Ja. Altså, det er jo ekstremt lokalt. Er det også et sigte i sig selv, at det er meget lokalt, man gerne vil ind og styrke? Ja, det både og. Altså, det lokale er selvfølgelig vigtigt, at det er forankret, at det er fodboldklubben og dem lige omkring, der kan få den største udbytte af den. Men ellers er det vigtigt, at den er frit tilgængeligt. Alle skal kunne få lov til at bruge multibanen. Men vi ser også tendensen nu her, især efter skolereformen, og at flere og flere kommuner arbejder i campusmodellen. At der bliver mange unge mennesker samlet et sted, når de skal læse videre. Og der er måske ikke fra starten af tænkt idrætsfaciliteter ind. Og der har vi nu oplevet, at fodboldklubber i nærområdet, for de der store campusområder, kontakter os og siger, hvordan kan vi blive en del af udviklingen af det her område, så det bliver tænkt ind med det samme. Og der vil det jo være fantastisk, at multibanen også kan blive et opholdsområde, et aktivitetsområde for mange tusind studerende, at det bliver naturligt for dem at gå derhen, drikke en kop kaffe, sidde og læse en bog eller dyrke noget idræt. Hvis nu man ser det her, hører din hvad skal vi sige, meget positive ord omkring det her, altså du skal selvfølgelig også brænde for det, når du har involveret dig så dybt i det, så det giver sig selv. Men hvis nu man siger, at det lyder edderlåsende spændende det her, det vil jeg i gang med. Hvor meget på forkant skal man så være? Skal man, inden man sætter sig til tasterne og har fået den her fantastiske idé, skal man så have en byggetilladelse eksempelvis, eller hvad er kravene? Man kan egentlig også starte med at gå helt den anden vej rundt. Tag fat i nogle af de producenter, der er på markedet og sige, kom ud, vi påtænker at lave en multibane, vi har det her område til rådighed. Kunne I komme ud og rådgive os lidt på, at det her realistisk har det sin gang på jorden? Fordi så kan man måske der få et nej, i stedet for at skulle spilde en masse kræfter på noget, der måske alligevel ikke var realistisk. Men ellers når i ansøgningsfasen er det jo klart, jo flere ting man har tænkt på, jo mere man har styr på, jo bedre er det. Men ellers så er det jo bare at lave et billede og sige, at vi er allerede i dialog med kommunen. Vi synes, at beslutningsprocessen er lidt træg, men vi har indgivet nogle ansøgninger, så at det ikke er det, der diskvalificerer dem. Bare vi kan se, at processen er sat i gang. Ja, og hvor mange midler er der? Hvad er der afsat? Altså, hvad størrelsesorden arbejder vi med i den pulje, vi åbnede lige om lidt her? Ja, der har vi 5 millioner kroner tilbage. Og som udgangspunkt, hvis vi bare dividerer det med 400.000, så kan vi sige, så er vi i nærheden af en 10-12-13 baner. Ja, prøv lige at tale os igennem det der med de 400.000, ja. Fordi hvorfor er det nøgletallet? Ja, det er nøgletallet, det har vi sagt på, det er vores maksbevilling. Så hvis en bane koster 800.000, kan vi give 400.000 kroner. Hvis den koster 1 million, kan vi stadigvæk kun give 400.000, og hvis nogen vil anlægge en bane til 600, kan vi give i princippet op til 300.000. Det er ikke altid, vi per definition giver halvdelen eller op til 400.000. Hvis vi ser en ansøger kommer med et fantastisk projekt og siger, vi mangler bare 175.000, så kan vi tage første spadestik. Hvordan finder vi så, at det lyder meget godt op til de 400.000, måske hvordan pokker får man finansieret, måske de øvrige 50% eller restbeløbet, som gør, at man kan realisere det, fordi I hjælper på vej, men hjælper ikke nødvendigvis i mål? Nej. Og der har vi også oplevet, at vores bevilling kan være med til at starte en positiv dominoeffekt. At der kan man sige, okay, når DR-fonden og DBU's multibanepulje har godkendt det her projekt, de har bevilget nogle penge, og det kan så fremme en hurtigere beslutningsproces hos lokale virksomheder, måske også inden for det offentlige kommunale system omkring fodboldklubben, men også andre fonde rundt omkring. Det er helt fint for os, at der kommer andre fonde ind i billedet og med til at støtte, at klubbens drøm går i opfyldelse. Sidste frist, man kan sende ind
ansøgningsfrist. Det er den 9. februar. Hvor lang tid går der derefter, til I er i mål med at sige, den og den og den og den og den klub får bevilling? Der skal vi bruge en måned, maks halvanden. Der er meget læsearbejde, også fordi vi tager alle ansøgningerne meget seriøst og læser det minutiøst igen og får lavet nogle oversigter. Så holder vi et møde eller to, hvor vi sådan får det skaleret lidt ned, hvem vi skal give til. Og det er heller ikke utænkeligt, at nogle af klubberne får en opringning for os, hvor vi siger, det ser bare så spændende ud det her projekt, men vi mangler lige den her vinkel på det, at så kan vi få afklaret det, inden vi tager den endelige beslutning. Så nu er vi fremme ved, hvis det var et job, man skulle søge, så ville man spidse ører, men det kan man jo altså med fordel også gøre her på vegne af sin klub. Hvis du må nævne 3 gode råd til en god ansøgning, hvilke 3 råd skulle det så være? Det allerførste, det bedste råd, vi kan give i det her, det er, at der er andre med omkring ideen. At man har nogle samarbejdspartnere eller støtteerklæringer. Så ved vi, det er bredt forankret. Det er vigtigt. Det var råd nummer 1. Gør jeg nogle gode tanker omkring finansieringen. At vi kan se, at der er lavet en finansieringsplan, hvor det fremgår, at det er lige præcis vores penge, der gør, at vi er kommet helt i mål. Eller I kan skitsere, hvis vi får nogle midler fra jer, så gør vi sådan. Og nogle er også i stand til allerede nu, at kommunen har bevilget det her. Vi har lidt penge på kistebunden osv. Så det med økonomien er også vigtigt. Det var punkt 2. Ja. Og så til sidst, lav et rigtig flot, spændende projekt, hvor man virkelig får lyst til at gå ud og røre sig, eller bare sidde og hygge sig og have det rart med sine venner og veninder. Så det var 3 rigtig, rigtig gode råd. Lad mig lige følge op på det sidste, det her gode projekt, for jeg har noteret mig, når jeg klikkede lidt rundt, blandt andet ind på uno.dk, og så set lidt eksempler på baner, der er realiseret. Der var noget over Herning for eksempel, der var udsmykket med noget kunst på, fordi man har kunsttema i byen. Ja. Du nævnte også før en stjerneformet bane. Ja. Hvor meget betyder den slags? For mig er det jo, ud over det sport, og det er en leg, man kan lave på anlægget. Hvor meget betyder sådan noget? Ja. Det betyder noget, fordi vi vil også gerne skele til nogen, der virkelig tør tænke utraditionelt, og inddrage måske også omgivelserne. Ligger man lige op og ned af en skov, eller ligger man op og ned af et andet område, som vil være naturligt, at man tænkte ind i det, så multibanen blev endnu større, sådan set ovenfra, det nærmest blev multi-arena, multi-område, så kunne det være fint. Men det er også vigtigt at understrege, at dem, der bare har lyst til at få en fantastisk multibane i deres lille lokalsamfund, de bliver vurderet på samme måde som dem, der laver det her store forkromede sprælske projekt. Behagelig samtale her i hvert fald med Christian Bordinggaard. Jeg håber og ønsker dig alt mulig travlhed fra 9. februar, ikke? Så skal du ikke lave andet end at pløje dygtige ansøgninger igennem, hvor I har fuldt alle de gode råd, som Christian har givet her. Tak fordi I kiggede med.